Kan du huske, hvad du gerne ville være, når du blev stor, da du gik i første klasse? Åh, det bliver svært. Eller anden klasse. Det er også okay. Jeg har egentlig nogle store drømme i anden klasse. Det var nok før i 5. klasse, jeg begyndte at gå op i, hvad jeg gerne vil. Og der ville jeg gerne være smykkedesigner. Så. Men det blev så ikke. Nej, jeg er ikke blevet det endnu, men altså. Jeg startede med en uddannelse som lærer logistik først. Jeg gerne vil være lærer logistik først. Ja. Så det er også en stor interesse inden for det. Så det glæder jeg mig til. Det er næste år. Og det er på teknisk skole? Ja, det er på teknisk skole først. Og så bagefter ude på firmaet. Ja. Da jeg startede tilbage i første klasse, tænkte jeg, skal der være noget med inden for Lego? Fordi jeg elsker der med Lego. De gør jeg så. Men ja, nu er jeg blevet ældre. Og nu vil jeg så gerne være civilingeniør. Så det vil sige, at så tager jeg den almene gymnasielle uddannelse efter 10. klasse, og så bagefter tager jeg så på SDU, som er Syddansk Universitet. Jamen, da jeg var mindre, der tænkte jeg meget på, at jeg ville være politi, fordi det var mine forældre. Og mine bedsteforældre og hele generationen næsten, de var politibetjente, så det tænkte jeg, det skal jeg da også være. Men nu der har jeg faktisk fundet ud af, hvad jeg gerne vil være. Jeg vil gerne være fysioterapeut, for jeg går meget ind for sport og holde kroppen sund og sådan noget. Så jeg har tænkt mig at tage en HF og så videre på fysioterapeutuddannelsen bagefter. I første klasse der vil jeg gerne være frisør, fordi jeg elsker at lege med hår. Det gik faktisk for det meste ud over drengenes hår, fordi jeg havde en masse hårlak, og det puttede jeg bare i drengenes hår, og så var det videre. Men så fik jeg at vide, at det ødelægger ens ryg, og så ødelægger det ligesom min drøm, fordi jeg har dårlig ryg. Men nu er jeg helt sikker på, hvad jeg vil være. Jeg vil være pædagog, så jeg tager på HF her efter sommerferien, og så pædagogseminar bagefter. Da jeg gik i første klasse, der havde jeg rigtig mange idéer om, hvad jeg ville være. Altså, jeg havde sagde, at jeg ville være det samme som min far, og jeg ville, og alle mulige ting. Min far, han kørte lastbil på det tidspunkt, så det ville jeg jo gerne, fordi det gjorde han jo. Men jeg vil også gerne være mekaniker, fordi jeg elsker biler. Fuldstændig bilfanatiker. Men nu har jeg så besluttet mig for at tage ind til forsvaret i stedet for. Fordi der er jo rigtig meget med motion, at holde sig i form og gøre en forskel. Det er noget, vil jeg rigtig gerne. Og så tager jeg også en erhvervsuddannelse derinde som lastvognsmekaniker. Så jeg stadigvæk får den anden.